Ja, så sidder vi her igen, men denne gang er I på hver sin side af bordet. Det er rigtig smart. Og hun er godt nok ikke blevet grimmere siden sidst, for Jens, det er hun sgu ikke. Nej. Nu synes jeg måske, vi skulle fokusere lidt og snakke noget strategi. Hvordan har du dog nogensinde scoret sådan en små kvinde, hva' Jens? Ja, hvordan har jeg det? Ja, det er ellers nogle dejlige ruller, de har. Ved du hvad? Da jeg gik i gymnasiet, ikke også? Så kaldte de mig for fedt lange rulle. Ej, jeg synes, vi skal lave en markedsundersøgelse, og så skal vi have lagt noget. For du er så smuk og dejlig. Skal du det? Jeg tror lige, jeg henter vores jakker, fordi... Ved du hvad, skat, så smutter jeg bare hjem. Jeg kan lige nå at se det sidste af tekst-tv.